Vi starter med at hælde Faxi Kondi op og lade det bruges af. Vi har taget 50 ml Faxi Kondi. Når vi afmåler massen af citronsyre, er det vigtigt, at vi aflæser præcis den masse, som vi har taget, selvom der i vejledningen står 1 gram. Så fortynder vi vores citronsyre, og under fortynding er det vigtigt med god omrystning. Nu vil vi så rense vores pH-elektrode for at undgå, at pH bliver påvirket af den væske, det lå i før. Så skal vi tage 5 ml med en finpipette af vores opløsning ned i et andet bægerglas. Nu skal vi så nulstille vores burette, og det er vigtigt at sikre, at der ikke er luft i buretten. Og så nulstiller vi den igen. Nu har vi så gjort vores opstilling klar og hælder lidt phenolphthalein som indikator i. Vigtigt med omrystning under opmåling. Og så tilsætter vi ellers natriumhydroxid. Her kan vi se, at vi har fået et farveomslag, og ekvivalenspunktet ser vi på grafen. Nu tager vi 50 ml af Faxi Kondi, en afbruste Faxi Kondi, ned i en konisk kolbe, og så laver vi ellers en kolorimetrisk citran og en proteometrisk. Yes, det her det er mundtlig fremlæggelse af opgave 1 og 2. I opgave 1 skulle vi aflæse den ekvivalente volumen af NaOH på titrækurven. Jeg fik aflæst pH til at være 8,75 og volumen til at være 15,18 ml. Og jeg udregner volumen ved de 3 ekvivalenspunkter, som jeg også bruger til senere opgaver. Den første, det er som sagt den aflæste. For at finde volumen ved første ekvivalenspunkt, tager jeg den affundne ekvivalenspunkt og dividerer med 3, og så får vi 5,06 ml. Og for at finde volumen ved anden ekvivalenspunkt, tager vi volumen ved første ekvivalenspunkt og ganger med 2, som der giver 10,12 ml. Og ved opgave 2. Ved opgave 2 skulle vi beregne koncentrationen af syreopløsning og sammenligne med etiketten på flasken. Det vi har gjort er, at vi har afmålt 1,05 gram citronsyre, og så er vi gået på hjemmesiden, så vi har fundet alle molarmasserne af hver enkelt molekyle, og så lægger vi det sammen til at få den samlede molarmasse af citronsyre, som er 192,123 gram per mol. Ud fra de to værdier kan vi så finde stofmængden af citronsyren ved at sige masse over molarmasse, og det giver 0,055 mol. Ja. Okay, nu da vi har stofmængden, og vi ved fra opgavebeskrivelsen, at vi skulle bruge 50 ml citronsyre, kan vi så finde koncentrationen af citronsyren. Fordi koncentrationen af citronsyren, det er stofmængde over volumen. Og det har vi så her. Vores koncentration, det gav 0,109 mol per liter, og etiketten det sagde 0,1 mol per liter. Altså fik vi en afvigelse på 9,30%. Yes, og her har vi opgave 3. Opgave 3 siger, beregn hvad pH burde være ved start, sammenlignet med den målte. Så går vi herned. Vi starter med at tage fat i formen her, som hedder KS er lige med oxonium i anden plus, eller i anden over koncentrationen af syre minus oxonium. Og her er det så, at vi kender KS, som vi kan se hernede, 10 i minus 3,14, fordi vi kan se, at PKS den lige med det her. Så gør vi egentlig det, vi bare isolerer i forhold til oxonium, og så regner vi det ud. Så går vi videre ned. Når det er, at vi så har oxonium, så kan vi så bruge pH-formlen til at finde pH-værdien. Og den sætter vi så ind her. Og der får vi pH til 2,068 osv. Her har vi så, hvad pH skulle have været. Og den skulle så have været 2,53, og det har vi så aflæst på vores graf. Så tager vi så den teoretiske minus den eksponentielle over den teoretiske gang 100%, og så kan vi så få en afvigelse på 18 eller minus 18%. Okay, her har vi i opgave 4, vi har de tre halv-PKS-værdier. Det er jo sådan nogle, vi bare aflæser på opgavebeskrivelsen. Og for at finde pH-værdierne ud på hver ekvivalenspunkt, så skal vi tage de to PKS og finde gennemsnittet af. Altså det vil sige, at vi lægger dem sammen og dividerer dem med 2.
Det gør vi så hele vejen hernede af, kan vi se. Først de to første 3,14 og 4,75 lægger vi sammen og får den første pH-værdi. Så fortsætter vi at gøre det samme system med PKS2 og PKS3. Og til sidst så tager vi den samlede ligesom, værdi af de to pH'er vi har fået, og så bare lægger dem sammen for at få den sidste i det sidste ekvivalenspunkt. Nu skal vi så tjekke om de passer godt i forhold til vores udregnede værdi, eller den vi måler på grafen. Vores udregning i forhold til den anden. Og det gør vi igen ved at sætte dem ind i afvigelses, man kan kalde det formlen, hvor det er den teoretiske minus den eksponentielle over den teoretiske. Og så kan vi så se vores afvigelser her. Og først det er på 2,4%, så altså på 0,3 og 2,6%. Og nu til opgave 5. Vi har fået tildelt en formel, der hedder pH lige med PKS plus log 10 til stofmængden over basen, stofmængden til basen over stofmængden over syren. Og da vi arbejder med korresponderende syrebaser, vil stofmængden til basen over stofmængden til syren være lige med 1. Og da log 10 til 1 er lige med 0, vil pH være lige med PKS. Vi har aflæst de teoretiske PKS-værdier i aurum, og da vi kender de givne volumener ud fra vores graf, vil vi kunne afmåle PKS-værdien ud fra det. Vi fik vores første halvekvivalenspunkts PKS-værdi til at være 3,11. Derfor går vi ind og tager 3,11, som er den afmål, som er forsøgsmæssig over den teoretiske, minus den teoretiske over den teoretiske gange 100%, og vi får en afvigelse på minus 0,95%. Det samme har vi så gjort ved nummer 2, som vi fik til 4,55, hvor vi så har taget det forsøgsmæssige, trækker fra igen, præcis det samme, og vi får en afvigelse på 4,2. Det samme har vi så gjort i 3'eren, hvor det har vi så fået 6,3 minus den teoretiske over teoretiske gange 100%, hvor vi får en afvigelse på 5,5 cirka. Og nu til opgave 6. I opgave 6 har vi en formel, der hedder pH lige med 14 minus log 10 til koncentrationen af det givne stof. Og derved kan vi finde den maksimale pH-værdi. Koncentrationen af NaOH, som er vores givne stof i forsøget, kender vi fra opgave 1. Derfor sætter vi det ind og får dermed en pH-værdi på maksimal omkring de 13. Så regner vi en afvigelse i procent ved at tage vores aflæste pH-værdi, der er her, eller vi tager vores teoretiske og trækker den fra den eksperimentelle og dividerer med en eksperimentelle gange med 100%, og derved får vi en afvigelse på 3,5%. Nu skal vi i gang med den kolorimetriske titrering af sodavand. Spørgsmål 1. Optag en citronsyres titrerkurve ved at afbilde pH som funktion af den tilsatte rumfang titrator, hvor vi har brugt NaOH. Vi kommer til at lave en potentiometrisk titrering af vores Faxi Kondi, selvom vi skulle have lavet en kolorimetrisk. Så opgave 1 har vi løst rigtig let ved at have afbildet vores graf fra logger på her. Spørgsmål 2. Når vi ser på ekvivalenspunktet, kan vi se, at forskellen i PKS for citronsyre og dens korresponderende base er mindre end 4. Det kan vi se, da vi kun ser et ekvivalenspunkt her, og vi ved, at der faktisk her bliver afgivet 3 hydroner samtidig. Spørgsmål 3. Vores ekvivalenspunkt ligger omkring 8 og 9. Så er vi nødt til at vælge en indikator, der har omslagsområde i det interval, hvor pH findes for vores tritrant. Vi kan se her på phenolphthalein, at det har et omslagsområde, som begynder ved 8 og op til 14. Så det vil være et meget velegnet, til forskel fra for eksempel metylrødt, som vi kalder det, som vil begynde at blive gult, fra rød til gul, ved cirka en pH på 3, så vil
mit phenolsaline være meget bedre. Til sidst så skal vi beregne indholdet af citronsyre i en sodavand, hvilket var formålet med vores forsøg, ud fra titreringsresultaterne. Der går vi så ind og bruger den koncentration af natriumhydroxid, som vi hele tiden har brugt, nemlig den her, og vi går ind og aflæser vores ekvivalenspunkt til at være ved et volumen af natriumhydroxid ved 11,1 ml. Så for at finde volumen af natriumhydroxid ved første ekvivalenspunkt, det er vi der ved 3, da vi ved, at det ekvivalenspunkt, vi kan se på vores graf, det er der, hvor der er afgivet 3 hydroner. Vi ved, at stofmængden af natriumhydroxid er lige med volumen i ekvivalenspunktet gange koncentrationen af natriumhydroxid. Og så ved vi, at stofmængden af citronsyre må være stofmængden af natriumhydroxid divideret med 3, da det skal være i første ekvivalenspunkt. Altså, fordi i første ekvivalenspunkt, så vil netop al citronsyren være omdannet, og derfor må stofmængden af citronsyre ved første ekvivalenspunkt, eller hvis det fra start, være lige stofmængden af natriumhydroxid ved første ekvivalenspunkt. Derfor divideret med 3. Og så for at finde massen af citronsyre i sodavand, isolerer vi, da vi ved, at stofmængden for et stof er lige med massen over molarmassen. Det vil sige, at vi har massen af citronsyre i gram, og så dividerer vi det med den mængde sodavand, vi hedder nemlig 50 ml. Og dermed får vi indholdet af citronsyre i sodavand til at være 1,58 gram per liter.